Nej, hold nu bare lige kæft, jeg gider ikke høre mere. Farvel. Spil nu den fucking bold, I spasser! Hvad er med noget lort? Hold nu din kæft, det kan være. Nej, jeg gider ikke. Kraft, spasser. Fuck det, nej, nej, nej. Det kan bare være fuldstændig lort. Den kjole klæder dig. Ha' en god dag. Tak. Whoa!